Hej og velkommen til din nye Gundam Speed Build video. Denne gang skal vi i gang med nummer 3. Og ja, vi er kommet ikke særlig langt. Og det bliver spændende at gå i gang med det igen, selvom jeg kan huske det. Jeg har mistet min slibesten ting, når jeg skal polere. Ja, ligger nok i kælderen eller et eller andet. Ja, fordi jeg flyttede siden sidst. Så jeg synes, vi skulle tage at gå i gang og gå lige igennem en grundig oplæggelse, hvad der er i æsken. Og så tror jeg, at jeg finder på et eller andet. Ikke ligesom de gamle videoer. Rolig. Det var kedeligt. Thank you.
Så I kan se, her har vi inner frame. Detaljerne her, hold da op. Jeg gør det faktisk på min telefon. Jeg har aldrig nogensinde lavet inner frame før. Jeg har altid fulgt instruktionerne, og der får man plader på og alt det der bagefter. Og, eller faktisk først, når man har lavet det ene ben, så putter man plader på. Men nu har jeg første gang lavet inner frame, inden jeg putter plader på, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det ser rigtig godt ud, det her. Så sådan ser det ud i skeletten. Indvendige skelet, jeg sagde også i gamle dage. Jeg kaldte det indvendige skelet, men det hedder... Det hedder bare MS Joints. Så det er rigtig fedt, og... Det er noget, der skal... Jeg mig til at putte plader på, og våben og det hele. Klistermærkerne har jeg også, synes jeg også, jeg har gjort det okay. Men flappene kan jeg se begynder faktisk stille og roligt, og hvorfor kan jeg ikke gøre det nu? Og ryge op, så det kan være, at jeg skal have en lille klatlim. Ellers ser det godt ud. Og der er rigtig mange joints og hvor meget man kan bevæge den her. Jeg mangler faktisk mange ting i at vise jer i den tidligere video, hvor meget man kan bevæge. Men vi starter fra den af. Der er togbevægelig. Der er selvfølgelig faktisk mellemsektions af togen bevægelig her. Og der er justering her, og der er jo det her, men det betyder ikke så meget den her. Og der er knæbevægelig, jeg er lige den, så I kan se det ordentligt på, hvor jeg er, det virker. Så man kan se, at skal se her. Det kan bevæge sig rigtig meget her. Jeg tror, det var det. Jeg glemte faktisk at sige, at der er faktisk to sektioner på, hvor meget man kan bevæge. Man kan bevæge her, som jeg viste jer før. Jeg fjerner lige armene her. Det var den, jeg beviste jer før. Sådan. Men der er også en sektion mere, hvor du kan bevæge her. Hvor du faktisk rammer. Jeg tør simpelthen ikke det her, det er så stramt. Men ja, du kan faktisk sparke dig selv i røven. Eller ikke røven, i hovedet. Så meget kan du bevæge dig med din knæ. Det er rigtig, rigtig meget. To sektioner, hvor du kan bevæge dig. Så... Det er så skrøbeligt, jeg er så bange for at knække det. Så er der nu en ene, det var nemmere. Kommer vi til det svære. Sådan. Og. Så I kan se alle de der ting, der bevæger sig indeni. Det er helt genialt. Og så kan foden dreje rundt. Lave split. Og lave kryds, og så her. Michael Jackson, ho! Og det er, hvad hedder det, skørte haløjse, og nu røg den lidt af. Sådan. Og vi har noget waist bevægelig, mave bevægelig her. Vi har også noget her, bevægelig her. Hold da op, der er meget bevægelig det her. Hænderne. Kan dreje op og rotere. Armene kan selvfølgelig bevæge opad. Det er ikke så stramt nu, men når jeg putter pladerne på, så bliver det lidt bøvlet. Så jeg kigger altid lige igennem, der er noget mere jeg kan bevæge. Jo, der er også her. Der er dobbelt sektion på bevægelig på hånden. Det er kun hertil du kan. Du kan også gøre det her. Så der er helt herop til.
Så der er rigtig meget bevægelse, jeg lige viste før, men lad os gå tilbage igen. Armene kan bevæge og dreje rundt, og det gjorde ikke det der. Nå, men i hvert fald så kan armene også dreje op. Men jeg holder her, fordi der er ingen plade på. Det holder ikke stabiliteten så godt. Så kan du bevæge her. Så det giver lidt justering her. Og så kan du bevæge op af her. Så der er masser af dele, du kan bevæge. Og der er hovedbevægelige. Op og ned. Du kan ikke dreje, fordi hvis du kommer med hovedet, så kan du faktisk dreje fra højre til venstre. Så det var faktisk det, jeg kunne vise jer. Når der var i de her joints, når man ikke har pladerne på, så er der rigtig mange bevægelige ting, garanteret måske mere, end jeg har vist, det ved jeg så ikke, men jeg prøvede at gøre det så meget som muligt, hvor meget der kunne være. Så nu skal vi videre. Så har vi nogle to sæt bevægelige hænder, som I godt kan se her, som kan bevæge, jeg ved ikke hvor godt I ser det, men der er rigtig bevægeligt det her. Der kan både bevæge tommelfinger. Jeg ved ikke hvor meget I kan se, men der er rigtig meget bevægeligt her. Og der er tommelfinger her. Se her. Ej, det er ikke så godt det her. Der. Og hele pegefingeren kan vippe ned. Men faktisk skal vi rotere det lidt. Kan man ikke det? Jeg er bange for at knække det. Jo, man kan godt rotere det, men det er fordi, det skal roteres. Sådan. Sådan her skal det virkelig vende. Sådan. Og så kan de bevæge rigtig meget her. Ah, det bliver bedre. Det der. Der er den. Jeg ved ikke hvor meget, så der er den der lille top-session, der kan bevæge sig. Og så kan det bevæge sig også den her sektion. Der viser kun en hånd. Så det bruges til våben og sådan nogle ting. Jeg ved ikke hvor godt det her bliver. Nu skal vi have skaffet mig en anden webcam. Der er lidt stærkere. Ja. Så er det under en ball joint, som vi klipper ind i fast i det her. Tager den her, det er en rigtig hånd, kan jeg se. Tror jeg i hvert fald. Sådan. Sætter på her. Sådan. Så har han sin rigtige hænder. Bevægelige hænder på. Og jeg bruger dem rigtig tit, når jeg har display til, når jeg har våben og sådan ting. Så videre. Tak fordi I så den første del af Gundam Inner Frame, vil jeg kalde det. Hvor vi ser Inner Frame. Det næste vi skal så se på i episode 2. Gundam Real Grade L-Strike Gundam, hvor vi sætter plader på, og vi færdiggør det. Jeg har færdiggjort det hele og gjort alt muligt. Jeg fandt ud af, at filmen bliver simpelthen for lang, så jeg må dele op i to. Så tak fordi I kan lide den her video. Håber I vil kunne lide det næste. Og giv et like og abonner, hvis I vil lide det. Og der kommer, nu siger jeg det, nu kommer der snart en film om Power Rangers. Yay! Så tak til mig selv med det her Gundam, og håber I elsker det. Så jeg har i hvert fald brugt rigtig meget tid og sved og blod og alt muligt på at få det til at hænge sammen. Så hej!